Du finder på et først, kom. Okay, så... Okay. Det er sådan freestyle. Chips fra Ibo. Hvis du synes sådan der, at det er svedigt at gå med træsko. Nej, det var dumt. Kims chips, hvis du godt kan lide kartoffelmos. I frityrstek. Hvis du godt kan lide frityrstek kartoffel. Nej. Juicy paprika, hvis du er nede med Afrika. Hvis du er sindssyg, så er du til zebra-farver. Sort-hvid, forstår du? Der er ikke nogen zebra-farve på. Hvad mener du, der er gråt, sort og nej, men der er også sjovt i sort og hvide også sjovt. Hvad mener du, vi er ikke sjovt i sort? Hvad mener du, vi er kvalificeret, mand?